I et samfund, hvor vi alle er konstant overloadet med information, er det vigtigste, vi kan gøre for hinanden, at søge at blive enige om, eller i det mindste være åbne for en debat omkring, hvad der er vigtig information, hvad vi bør forholde os til, og hvilken information, der ikke er vigtig, hvad vi bør undgå og ignorere for vores egen, vores nærmestes og samfundets skyld. Hej. Soul United er et privat og interesseuafhængigt initiativ i informationsstrømmen, som den her video gerne skulle demonstrere. Vi vil sørge for at forbedre kvaliteten af de fremtidige videoer, vi udsender, men den her var nødt til at være den første. Vi kunne ganske simpelthen ikke gå og vente på, at alt var på plads til at lave en perfekt YouTube-video med masser af virkemidler, beregnet på at holde din opmærksomhed fangen. Hvorfor skal du så se resten af den her video, eller nogle af de andre, som vi udsender? Jeg er selv ret kritisk af natur. Jeg har helt fravalgt tv i en årrække. Ikke fordi der ikke nogen gange var interessante og værdifulde informationer på sendefladen, men fordi de forsvandt simpelthen druknede i den enorme mængde af ligegyldigt bras, som også blev udsendt. Når jeg tillader mig at være så kritisk i forhold til andre informationskilder, er jeg nødt til også at kunne leve op til de standarder for information, som jeg efterspørger. Derfor tager jeg mig selv og det, jeg har at sige, seriøst, og derfor er jeg gået ind i det her projekt. Jeg har fundet ud af, at der er noget, der er større end mig. Der er historier, som er så vigtige at fortælle, at jeg er nødt til at investere mit liv i det. Det drejer sig om liv og død, også her i Danmark, og om hvordan vi forstår vores liv og vores død. What we do in life echoes in eternity, siger Russell Crowe i filmen Gladiator. Jeg ønsker ikke at prædike. Jeg ønsker ikke en følgeskare, popularitet eller rigdom. Ikke længere. Jeg er nået en alder, hvor jeg går mere op i vores samfunds velfærd end i min egen. Jeg ønsker ikke nogen form for særlig opmærksomhed, selvom jeg selvfølgelig gerne, ligesom alle andre, vil anerkendes og respekteres for den jeg er og for det jeg gør. Jeg mener, at det er nødvendigt, at alle mennesker i vores samfund påtager sig den her rolle. At deltage aktivt i debat og kritisk vurdere den information, de deler med andre. Uanset hvad de måtte have af fejl og personlige skævheder, og jeg er villig til at være en af dem. De fleste informationer, som vi kommer til at udsende i forbindelse med det her projekt, er opdagelser gjort af andre og historier fortalt af andre, og så blot genfortalt og sat i sammenhæng af os, fordi vi fandt dem værd at lytte til og forklare nærmere for andre igen. Jeg siger vi, for jeg er blot en enkelt person blandt en stor og stadig voksende skare af uafhængige samfundsborgere rundt om i verden, som alle er engageret i varianter af det her projekt under forskellige navne. Der er 2 grunde til, at jeg vælger at lægge min tid og energi i det her, på trods af de betydelige konsekvenser, som jeg anerkender, at det kan have for mit liv, min fremtid, min karriere og for min nærmestes opfattelse af mig. 1. Udviklingen går hurtigere, end vi tror. Der sker mere og mere i verden, og i løbet af de sidste par år har den her udvikling accelereret på en måde, så selv ikke jeg kunne undgå at opdage det en eller anden dag. Det er spændende, og det er oplivende, og det kan, såvel som det er skræmmende og næsten utroligt alt det, der foregår. Mange af de her nyheder er dog ikke, hvor utroligt det så end kan lyde, blevet nævnt overhovedet i officielle danske massemedier, som aviser, tv og radio. Meget af den her nye information, som er frit tilgængelig på internettet, er faktisk slet ikke blevet omtalt i Danmark, og er ikke tilgængelig på dansk. Mange kilder, der vil blive nævnt og henvist til i det her projekt, vil være på engelsk. Jeg regner ikke med, at vores kapacitet i første omgang vil strække sig til at oversætte ret meget information direkte. Vores fokus vil i stedet for være at forsøge at gøre folk i Danmark opmærksom på, at den her viden findes, og at den er tilgængelig for dem, der kan forstå engelsk. Og så vil vi sætte den her nye viden i en sammenhæng, som forhåbentlig gør den både forståelig, men også relevant for danskere. Gennem de videoer af dialoger og trialoger, som vi vil lægge ud på nettet, vil der selvfølgelig også blive præsenteret idéer, som er debatdeltagernes egne, eller som de i hvert fald opfatter som deres egne. Hvis du kommer i resonans med information gennem det her projekt eller på en anden måde,
Så gør, hvad du kan for at dele det aktivt med andre. Det er den største gave, du kan give et medmenneske. Information er gratis, eller den burde i hvert fald være det. Det, der giver den værdi, er, at du bruger din tid, din energi på at gøre den tilgængelig og interessant for mennesker, der betyder noget for dig. De videoer og tekster, som vi producerer i forbindelse med det her projekt, kommer til at handle om frihed, politik, videnskab, livsglæde, drømme, sammenhænge og sammenhold. Konceptet vil være under stadig udvikling. Jeg følte, at jeg var nødt til at lave og udsende den her gennemført amatøragtige introduktionsvideo. Fordi der netop er en historisk pointe i at gøre disse informationer tilgængelige som officiel reference, så alle kan se, høre og forstå, at det her initiativ startede af private borgere. Jeg mener, hvad jeg siger. Jeg har ikke nogen anden eller skjult agenda. Jeg hedder Pelle Frederiksen Esbensen. Jeg er 31 år. Jeg bor og har boet de sidste 3 år på Østerbro i København i Danmark. Jeg har studeret litteratur, historie, spilteori, kulturmøder og filosofi. Jeg har arbejdet professionelt som skribent, oversætter og som underviser. Jeg havde engang en forfatterdrøm. Jeg har endnu ikke egne børn. Soul United er et samarbejde mellem medborgere, og vi er åbne over for samarbejde med alle, der har mål og idealer, som tilsvarer dem, jeg har nævnt, og dem, der vil komme til udtryk løbende i det her informationsprojekt. Min vigtigste samarbejdspartner er Jakob Sten Madsen, som snart vil dukke op på videoer på den her kanal. De fleste af de oprindelige tanker til, hvordan det her projekt burde opstartes, er opstået i diskussion sammen med ham. Jeg er selv ansvarlig for min egen opvågning og mit valg om at lade det, jeg forstår om verden, påvirke, hvordan jeg lever i den. Men Jakob hjalp mig ved at udpege noget information, som han mente, jeg ville finde interessant. Det er den rolle, jeg kommer klar til selv at indtage nu. Det er den rolle, jeg mener, vi alle bør finde eller genfinde i forhold til hinanden. I et samfund, hvor alle er konstant overloadet med information, er det vigtigste, vi kan gøre, at søge at blive enige om, eller i det mindste være åbne for en debat omkring, hvad der er vigtig information, hvad vi bør forholde os til, og hvilken information, der ikke er vigtig, hvad vi bør undgå og ignorere for vores egen, vores nærmestes og for vores samfunds skyld. Tak for din opmærksomhed. Soul United.